Hvordan var det før Østerturen i forhold til efter? Før var det lidt anstrengende i timerne og så videre, men efter Østerturen så blev det meget sjovere, og folk turde sige mere og sådan noget. Ja, okay, har du stoppet? Ja, det var gået i 10. Det er meget sjovt, fordi folk de går op i det samme sport og sådan noget, som jeg selv gør. Så det gør undervisningen lidt sjovere, og folk forstår hinanden. Hvorfor valgte du STX? Jamen, jeg valgte STX, fordi at jeg vidste, at jeg ikke havde brug for at gå i 10. klasse. Og så vidste jeg, at jeg skulle have noget at gøre med noget, der var sprogligt, og ikke noget, som var så meget matematisk. Og derfor så valgte jeg noget samfundsfaglig linje herover. Hvorfor skal man vælge at gå på statsskolen? Jeg synes, man skal vælge at gå på statsskolen, fordi at der er plads til alle. Og at man får lov til at være den, man er. Og at vi har nogle rigtig gode lærere, nogle rigtig gode... Ja, det er skide godt herovre. Det er virkelig hyggeligt.